Før jeg kommer hen, der i forhold til musik, der følte jeg lidt, at jeg stod i stampe. Ikke det der med, at jeg havde ikke lagt det fra mig, men jeg var bare lidt det samme sted. Det var svært at komme videre med det. Og nu har jeg fået nogle værktøjer, der gør, at jeg kan komme videre. Og det har helt klart været altså, det fedeste at få lov til at arbejde videre med det, når jeg kommer hjem.